De er på en bar. Vent, du jeg tager lige her. Jeg tager lige her. Ja, hej. Nu ved jeg ikke, om det er Christoffer, der får lov til den her, men hvis det er så, hvis det er en caster, så sluk lige for den, fordi, eller hvis det er nogen andre, fordi det er Christoffer, jeg snakker til nu. Christoffer, det hænger ikke rigtig sammen, det her. Jeg ved ikke, om det er et first draft, eller hvad det er, men vi kan jo snakke om det, og vi kan selvfølgelig bare ændre det, og alt er fint. Der er ikke noget vej, det er fint nok. Jeg prøver bare det her, men jeg tænker på lige at gøre det med en lille vinkel om... Det er irriterende, at du sidder og læser. Jeg tænker på at gøre det med en vinkel om, at vi er på den her bar, og hende Amy, hun er løs på tråden. Hun er en luder, og det tror jeg passer meget godt. Også i forhold til, hvad du har fortalt mig, tror jeg, at vi muligvis skal overveje at gøre Amy til en luder. Og altså sådan en rigtig narkoagtig, ikke? Og altså ikke vejr overhovedet, ikke noget. Jeg ved ikke, om du har tænkt, at skal spille den, men måske sådan noget Ray Louise Anderson eller sådan noget, ikke? Og så tænkte jeg på, at jeg bare, er jeg enormt fuld, ikke? Bare for ligesom give det lidt krop, altså fordi der er ikke så meget at hænge sin hat på her. Så det her bliver du glad for. Jeg prøver lige her. Og du med. Du behøver ikke at tænke på det her med luder. Det er bare noget, jeg siger til Christoffer. Det er ikke sjovt, det her. Ja, jeg kommer ind. Lille øl, lille whisky. Det er dejligt. Så. Kæft, hvor er du grim, mand. Hvor er du grim. Vil du med? Ja, til Rom, ikke? Altså, vi skal gå nu, ikke? Hvis du skal nå flyet, så går der om lidt. Vi skal faktisk skynde os. Til Rom? Ja, til Rom for helvede. For fanden, mand. Til Rom. Desværre. Jeg har ikke tid. Ej, nu stopper du, mand. Du tager 6 for penge, mand. Du har tid. Og det står der ikke. Undskyld, det er mig. Så kan du selvfølgelig ikke svare på. Ja, til Rom. Desværre ikke tid, siger du så. Desværre, du er der. Nu må du følge med, ikke? Desværre. Jeg har ikke tid. Ja, du er jo ikke sammen med nogen, vel? Ikke? Du er ikke optaget. Er du seriøs? Er du seriøs? Nå, det var det. Du bliver nødt til lige, altså hvis jeg tager en replik, så må du lige sige det, altså. Altså i hvert fald, lad være at gå videre bare, altså det er pisseirriterende. Nå, du er ikke optaget. Er du seriøs? Om jeg er seriøs? Er du sammen med nogen, eller hvad? Eller? Nej, jeg er ikke sammen med nogen. Nå, det er godt. Det er godt. Nå, det er synd med Rom, men vi skal måske lige have en lille en. Hvad har du lyst til? Undskyld. Ja, hvad kunne du tænke dig her fra baren, din luder? En kop kaffe måske. Undskyld, hvad ved du? Der er ikke sulten. Altså. 2 kaffe, en skal lige have en lille sjovere i min, ikke? Hvad vil du? Altså, hvad jeg vil, altså, jeg vil bare til Rom. Hun sagde, at vi måske skulle vente. Skyld. Det bliver altså, du bliver nødt til at altså, vente. Nå. Nej, nu stop, nu går det galt her. Der er et eller andet. Det er ikke fordi, du behøver at spille, ikke? Men kan du det mindste ikke prøve at lade være ikke at gøre det? Altså bare sådan prøve at være lidt mere neutral. Det er ikke sjovt, det her. Undskyld, vi starter. Vi tager den bare her. Men du sagde, når det er dit. Vente. Med Rom. Du er fantastisk, luder. Ingen er tvivl om, at det er måske lidt tidlig at rejse. Så vi skal måske kende hinanden lidt bedre først. Det eneste, jeg ved, er jo, at du er meget, meget dejlig, luder.
Underbar, du er underbar, ikke? Må man sige det, din luder? Det må man. Er det det eneste, du ved? Jeg ved, hvis du er min drøm, nej, jeg ved, hvis du er min drøm, er jeg din. Nå, ja. Vi fortsætter. Hvad er det, du vil? Jeg vil bare sige farvel. Må jeg det? Luder. Det er ikke så godt, det her, vel? Altså, jeg mener, vi gør det fint nok. Det er bare... Det er ikke så godt.